Tak. Tak for det. Det er så godt, det er så godt. Altså, jeg vil græde. Ja. Nu får jeg i hvert fald chancen for at forfølge min drøm om at nå ud til hele verden. Så er vi i gang med organisk grøn beton. Henrik laver interiørprodukter, som han støber i beton. I løvens hule faldt Jakob for Henrik og hans gode humør. Nej. Altså, hvis I kan have en kæreste. Men ja, det er lige før, jeg tager en forhold. Puh. Jeg har bare haft lyst til at give ham en knus, og lige siden første øjeblik, han troede på mig. Hvad sker der med dig? Ser du sådan ud? Du er simpelthen været så dejlig hele vejen igennem. Jeg har lyst til at give dig knus, og siden første gang, jeg så dig. Tak. Tak for det. Så fik jeg endelig en knus af dig. Ja. Jeg glæder mig til at se dig igen. Ja, det har jeg godt nok. Jeg har tænkt meget på dig de sidste par måneder. Inden Henrik gik i løvens hule, havde han allerede investoren Martin Ladegaard. Det er ham, der leverer betonen, mens Henrik selv producerer interiørprodukterne. Hvor mange enheder kan du producere om dagen, som det er i dag? Lige dags dato. 266 enheder. Så det er faktisk vores allerstørste udfordring, vi skal have kigget på. Mit mål det er 500 emner om dagen. Hvis jeg kommer om halvanden måned og ser, at det ikke spiller, så bliver jeg mere end skuffet. Vi har nærmest kun vores egen skyld, hvis ikke det bliver en succes. Ja. Min mave den rumler. Men de gør det jo udelukkende, fordi de tror på mig jo. Så nu er det jo mit. Nu skal jeg bevise, at det er ved at tro på. 49-årige Henrik startede med at lave interiørprodukter af beton for 5 år siden. Da jeg nåede til den erkendelse, at jeg havde behov for at blive selvstændig, så sad jeg inde i en høj international IT-stilling. Hvis jeg skal nå at opfylde min drøm om at blive selvstændig, så er det nu. Jeg startede med at sælge bilen. Hæve opsparingen, hæve pensionen og lægge lån i huset. Til sidst, der endte jeg faktisk med at gå konkurs, fordi jeg har brugt alle mine penge. Det var nok den hårdeste pris, jeg har betalt for at være iværksætter. Det næste og vigtigste, vi nu skal fokusere på, det er at få øget produktionskapaciteten. Og det skal bare ske nu. Så vi skal bare have de der 3D-printer op og køre. Men det er op ad bakke for Henrik. Ved et tilfælde opdagede jeg i sidste uge, at der faktisk var kommet en inkassovarsel på nogle regninger. Men jeg ved ikke, hvordan økonomien går, om vi overhovedet har råd til de folk, der render og arbejder hernede lige nu. Jeg ringer for at høre, om det er okay, at kidnappe din søn til kl. 7. Fordi vi har en ordre, der skal være færdig mandag morgen. Du kan godt blive her til kl. 7, og du må gerne sove her, hvis du vil. Ej, det sidste, det var fake news. At være medarbejder i en startup-virksomhed, det kommer op med en pris. Det kan kun lade sig gøre, hvis du skaber noget god energi. Det her, det er så godt. Jamen, det er så godt. Det er så godt. Det er så godt. Vi laver lige en moonwalk. Ej, det er så nice, det er. Skal du lige have en sodavand med? Det, der skete i går, var, at jeg fik en besked på Instagram fra en mor til en af de ansatte ude på lager, som fortæller, at hendes søn ikke har fået løn. Jeg håbede, at det ikke passede, da de kontaktede mig. At det bare var nogen, der har set sig sur på dig. Men nu får jeg det bekræftet. Og det betyder også, for min del, at så kan jeg ikke lege med længere. Jeg har ikke nogen penge. Jeg har min datter, der kommer på fredag. Hun skal have mad. Jeg har ikke til rugbrød i morgen. Ja. Altså, her vil jeg græde. Så det er lidt hårdt. Det er det. Så nu er det slut med Jacob i bund og grund. Ubetinget det vigtigste, der kunne ske. Martin han har besluttet sig for at blive ved og hænge i og få det her til en succes. Martin Ladegaard, you rock. Efter Henriks testordre er sendt til Kop og Kande i Aarhus, skal han have svar på, om man kommer med i en landsdækkende kampagne for kæden. De her produkter, de er anderledes, de er innovative. Og der har vi valgt, at dine produkter, de skal på en kædemarkedsføring. Det er kæmpestort. Lønningerne er sikret. Huslejen er hjemme. Vi gør ikke det her, hvis vi ikke tror på, at det kan blive noget langvarigt. Hvis jeg giver en gas, vel at mærke, og jeg holder mine aftaler, så kan jeg forvente, at Kop og Kande bliver en lang og vigtig kunde.